Der så der, det er Rotten og Jeppe Dut. Eller Jeppe 004. Jeppe. Ja. Okay. Jeg skal nok lige linke hans kanal til sidste videoen. Fuck, det glemte jeg med din. Ups. Ej, fuck. No. Please, det ikke bliver OP. Det magter jeg ikke. Jeg magter ikke OP. Please, bliv OP. Nej. Ej, jeg synes bare, det er fedt, når det bliver OP. Ej, jeg føler mig bare sådan... Jeg føler mig bare som sådan en legend, der bare kommer ud i luften. Nej! Half-health! Kunne det blive værre? Halv liv. Shit. Løgn. Halv liv. Øj, det, så det lyder svært. Det er bare, svært. LOL generator. LOL. Jeg har ikke noget kit. Så dummer jeg. Ej, jeg glemte at tage mit kit. Det var lige det så længe siden, så... Øj, det er så meget anderledes nu. Du dækker ikke til. Jeg sørger lige for at få et iron slab, fordi man har nok ikke så meget brug for andet, end at man kun har et liv. Man har, okay, man, man har 5 liv i stedet for 10. Er de upgradet vores guld? Nå, okay. Jeg er på vej også. Jeg sagde, du skulle dække af til. Jeg troede, du ville gøre det. Jeg troede, du sagde, det var det første, man skulle gøre. Men nu er jeg på vej over til nogen. Jeg er død. Okay, jeg skulle lige til at sige, at jeg ville blive. Jeg er så fast i 3. Lol, det er så fast i 3. No! Jeg er helt seriøst fast i 3. Jeg bliver... Nej! Tyst! Er det bare... Hager gul, eller hvad? Er du også død? Slash leave. Jeg er død. Ja, jeg er død til start med. Jeg blev skubbet ud over ham, der var træt. Han nakkede mig. Det var kun sådan 2 slag eller sådan noget. Lad os lige se på normal, fordi ellers så er det sådan lidt... Man kan bare hoppe over til de andre søger. Garden! Bare til garden. Garden, okay. Der kommer bare 3 i det. Det er fint. Team purple. Jeg chok. Kom den på purple. Mm. Den her gang tager jeg lige mit kit, hvis jeg har det. Jeg ikke lige huske. Nej, jeg har ikke noget kit. Sorry. Jeg har alle kits i den her. Jeg har alle kits i den her. Seriøst. Det er den ret nederen. Hvor meget koster det guldkit, du har? Det koster 300. Jeg kan ikke... Eller hvad? Ej, jeg synes bare, det er sådan lidt. Nej, men det er ikke... Den her har jeg læderkit. Du håber, du larmer. Please ikke blive halv liv. Nå, no, normal items. Normal health. Yes! Nej! Fuck, nu er jeg med det der OP. Nu bliver please, det OP. Please be OP, please. Nej. Please be OP. Double health, one vote. Ej, please be normal. Ja, det er normal. Ja, normal, normal. Normale items. Han tager bare alt ham der. Det tror jeg, han skal vi skubbe ham ud over. Du tager guld, så du koger æg. Lad os få vores æg destroyed hurtigst muligt, så han kan dø. Ej, du koger æg sådan så der. Ja. Nej, skal vi ikke. Sådan noget, der er ved. Stained clay, stained. Hvorfor du... er der noget af det, der er enchanted? Det er det, du kan købe. Så bliver det enchanted, når du kan købe det. Koger du ikke lige æg? Sej. Nøj, hvor han dum ham der. Det var mega irriterende at kigge på. Ej, han laver gang direkte ind til det. Jeg skal lige sørge for, at jeg har noget. Seriøst? Okay, du lige, okay, du lige på lilla, så jeg tænkte sådan lidt, shit, hvor er den? Den er allerede angrebet. No! Det gør vi bare overhovedet ikke. Altså, hvis du skal bytte den vej, så er det nu. Ja, jeg tager lige noget, jeg får lige mig lige noget armor. Jeg skal op og have en generator. Ja, okay. Det er løgn. Jeg har lige brugt alt mit guld på noget. No. Du skal bruge det på obsidian. Jeg kommer hjem nu, jeg har 15 dias. Så jeg går lige ud i krig, fordi jeg har bedst armor overhovedet af os alle sammen. Nu kommer gul.
det er dig, sorry. Jeg var lige en nakker rød. Rødskraften. Shit, okay. Kom bare væk fra den her. Haha, nej, jeg fik en rød, men så døde jeg selv. Der kommer en rød. Der kommer en rød ind til vores ø. Jeg vil have ham, jeg vil have ham, jeg vil have ham. Hvad? Skynd dig. Hvem var det, der ikke havde koget ægget ordentligt, seriøst? Røg vores æg. Ja. Det er ikke var sgu da koppet. Det var fuldt koppet. Nej! Ikke i bunden, der manglede tre steder. Nu kommer rød! Er I døde? Jeg døde. Jeg vidste jo ikke, at ægget var gået i stykker, så derfor løb jeg bare ud sådan, hey, lad os snakke ham ud og sådan. Nå, vores æg er dødt. Så kan jeg blive her. Jeg kan sgu ikke se nogen steder, hvor det mangler. Eller manglede. Jamen, jeg dækker det til igen. Jeg døde. Hvad kan du? Seriøst, hvorfor skulle jeg lige dø? Igen? Nej. Det er nok bare en dårlig spiller. Ja, jeg tævede ham, altså. Jeg endte med halvt HP. Og jeg dræbte ham. Jeg røg ud over. Og vi havde samme gear. Jeg tog i jeres slag. Nu samler jeg egentlig bare. Hvorfor jeg er så langsom? Jeg var sådan helt langsom. Fordi du glemte at holde kontrol inden. Jamen også hvis jeg holder kontrol inden, når jeg flyver. Så er jeg bare helt langsom. Som om jeg får en eller anden slowness. Ha! Der er mange diamanter. Inde på mit. Og nu kommer Lilla tarmen. Lilla får alle diamanterne. Jeg kan godt glemme alt om at vinde. Jamen jeg har jo diamanter på min egen ø. Prøv at kigge. Jamen jeg kan ikke komme derover, fordi jeg fucking er tømt. Jeg kan da teleport til nogen. Der skal du trykke på en. Og så team players. Ja, jeg kan ikke. Nu kan jeg slet ikke gå. Så langt som jeg er. Hvad sker der? Jeg kan slet ikke gå længere. Hvor det er så fast. Kan du ikke se det? Jamen, du skal trykke på et, du skal trykke på et tal og så på to tal. Jamen jeg kan godt se dig. Jeg ved det. Sådan, jeg er fuld iron. Jeg sidder stadig helt stuck. Jeg kigger som ham nu. Døde? Nej. Jeg er også bare op til en pickaxe. Nej, jeg sådan der fik dig. Så nu er jeg dig. Jeg er dig nu. En pickaxe. Okay. Wait, den er godt nok meget, den virker også godt, den der diamantgenerator. Jamen ja, det var det, jeg sagde, jeg kom hjem med 15 diamanter, sådan så jeg kunne opgradere den to gange. Og så var det, du ikke helt fik noget at sagt, at det var en, der var på vej over til os. Det sagde jeg faktisk, imens jeg var der. Lige da jeg døde, sagde jeg, at jeg på vej over til os 10 gange. Nå. Skal jeg bare gå i krig? Ups, ja, det var ja, jeg synes, du skal gå i krig og dø hurtigt muligt. Ej, lol. Okay, vi er ikke rød, sorry. Jeg tror, de er rød. Skynd dig lige ind og smadre rød sæk. Ja, så vinder de. Hvor er rød? Rød, du vil lige gå forbi dig, smag. Er det der? Ja. Hvis du hopper ned derfra, så bliver det pinligt. Og de har obsidian. Ham her, det er en af dem der med fake armor. Mm. Men til gengæld er fucking god til PvP.
Oh my god. Du mangler sikkert et stykke op i toppen. Oh my god. Nu kommer deres teammate. Deres teammates våben. Er du ved at dø? Nå. Jeg kan sgu da klare træk på en gang. Spam os. GG get GG ret. GG. Men GG ret. Get ret, tror jeg. Noob. Slash u. Vi skal prøve, hvor det kun er os to, der på holdet. Det er sådan lidt irriterende. Der er toys! Der er toys! Kom her også! Begynder! Ja, den er lige kommet så. Lilla! Okay. Pink! Pink, rød. Pink, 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 pink! Jeg er lidt så rød, okay. Pink! Pink! Oh shit, man. Så jeg havde det der autojump. Jeg skal lige slå autojump fra. Men nu må gøre det, er det ikke bare controls? Indstillinger. Ja, controls. Autojump. Yeah. Oh. Godt. Det er pissigt, derne. Det der med, så hopper den over, det gør jeg til at starte med. Lolla, der er to. Nej, der. Nej! Ej, jeg får ikke lov. Nej. Jesus. Åh, det er bare det sådan, det er. Nå, tøj. Åh, det er den bane. Åh, den er mere fed. Okay, jeg tager armor. Jeg skal have et træsvær, så skal jeg have 20 blokke. Okay? Mm. Så lad mig få alt iron. Alt iron. Okay, så tager jeg alt det guld, fordi jeg vil gerne være... Der er ikke noget guld. Har vi ikke noget guld? Ikke til at stoppe. Ja. Jo, vi har. Der ligger guldgenerator lige deroppe. Jeg har set den, tror jeg. Rorte, der er altså en guldgenerator. Jamen, den er ikke tændt. Jo, den er. Tror jeg. Eller, lad os lige finde ud af det. Jeg ved det. Jeg har spillet det her map så mange gange. Det er ikke. Kan du eventuelt komme med nogle flere blokke? Jeg tror, jeg kommer til mange. Okay. Jeg mangler. Der er okay. Den er vi. Vores æg er her. Vi skal lige beskytte vores æg, fordi vi helst ikke dø igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg døde helt fast. Fordi jeg ikke havde noget ordentligt svært. Jeg er jo ikke pp. Sådan, Dina. Det burde være nok først. Så jeg skal bare lige ind og smadre dem på siden. De er slet ikke beskyttet. Du skulle dække æg til. Hvad Jeppe, hvad laver du? Jeg faldt ned, okay? Ja, det kunne jeg da godt se. Det er really bare længe siden jeg spillede Minecraft, okay? Jeg glemte, hvor nemt man egentlig falder ned. Der kommer lige nogle jeg sætter lige nogle blocks på. Vi skal jeg hjælper lige med at skubbe modbyen med. De har forladt øen, seriøst. Altså, jeg er lidt klumset Minecraft, men jeg er bedre til PvP i Minecraft, end jeg er til alt det andet. Så meget bedre. Jeg tror nok godt, du har set min PvP-skill til Minecraft. Nå jo, dem der, de er jo fandme lort. Ja, de er jo fandme gode. Det er bedre end noget, du nogensinde kunne gøre. Så skal du se nogle af mine gamle videoer. Og så skal du se noget af mine pp-spil, okay? Just say... Åbner vi snart den der anden kanal. Okay, der er død grøn. Køber lige noget armor. Sådan der. Jeg går krig nu. Okay, jeg går lige ud og henter nogle diamanter til os. Ja, de er inde på midt. Det ved jeg. Jeg er så god til det der 1,9 pp. Det er ret okay. NEJ! Jeg faldt i void! Fuck! Godt du. Nej, ikke godt mener, sorry. Godt du har dækket vores æg til. Okay, rød har ikke der sikker længere. Nej. Men jeg har lyseblå, og jeg skal snart over til lyseblå. Jeg har nogle diamanter. Det er 3 diamanter, så det er ikke så meget. Jeg skal over til lyseblå, hvis der. Jamen, så er rød sikkert eliminated. Shit.
Der er så ikke så meget vej her. Okay, 8 diamanter har jeg. Nej! Jeg har 9 diamanter. Jeg hoppede ikke! Der er ikke nogen i HC, vel? Nej. Men jeg glemte at hoppe. Lol, jeg spiller mod en spamklikker. Nej, jeg døde. What? Hvordan kunne en spamklik? Han kunne spamklik. Han kunne sådan... Alligevel døde jeg til ham. What? Det giver ingen mening på det. Og jeg håber, har det været en hacker? Det tror jeg, det er. Altså, seriøst. Jeg fik det første hele tiden på ham, og jeg spamklikkede heller ikke. Det gjorde han. Jeg kunne bare spamklikke. Så meget han havde lyst til. Ej, jeg tror ikke, han hackede, men stadig. Det var sådan lidt. Han spillede på en måde, der godt kunne være lidt suspicious. Det værste, jeg havde sådan 10 diamanter på mig. Jeg løber lige ind uden noget specielt på mig. Bare lige for at sørge. Det var forresten en på grå team. Nej, jeg røg lige ned. Jeg skal over til lyseblå. Jamen jeg faldt også i vores. Han hacker sikkert ikke. Han var sikkert ultra heldig. Nej, hvis jeg sørger lige for... Jeg skal lige skaffe noget udstyr. Så jeg lige for at starte nogle af vores generators. Og det er sådan, at vi har dem. Ja, for eksempel... Start med lige den anden egen. Uld må du godt starte. Jeg skal over til lyseblå. Så da jeg lige upgrade den til den nummer 2. Jeg skal over til lyseblå nu. Har du et ønske om, at jeg skal tage et æg ud, eller skal jeg bare... Bare tage det stiv ud. Det er det godt nok. Åh, nu skal bruge til sidst. Fint, så tager jeg lige... trækker lige armoret. Trækker du i armoret? Jeg tror bare, det er bedre med økse. Det har jeg egentlig ikke rigtig prøvet så tit. Jeg bruger svær. Ja, det ved jeg. Det er bare fordi, jeg er meget god til det med at undvise. Så er det faktisk godt at have økse, jo, fordi den slår meget hårdere. Altså, du alligevel kan undvise den, så det ikke kan. Jeg tager lige deres armoret herovre. Det er det, jeg synes, der er det gode. Ved hvad det hedder. Ved svær. Det er, at man bare lige hurtigt kan slå. Ja. Og så er det svært for mig at undvige. Man må altid ikke spamme med det her, så... Et blå. Fuck, jeg var lige ved at ryge ned med rillerne på den der... Det der telefon. Ja, telefonen. Bare sådan, hvis man gør det, ikke? Så er det rip dig. Jamen, jeg fik lige blå, og jeg dræbte lige hans æg. Jeg samler lige noget guld og diamanter. Ja, fint. Du skal nok lige skynde dig tilbage til vores ø. Er du der ikke? Nej. Jeg er der ikke. Jeg er lige inde på midt, fordi jeg lige har fået... Det ser ikke rigtig ud til, at der er så mange her. Folk kan godt snige os. Jo, man kan crouch, så kan man ikke se hinanden. Ja, det er kun grå, yellow og... Os. Okay, jeg har ikke noget mad. Åh, jeg glemmer fuldstændig mad. Jeg skal lige skynde mig tilbage så. Har du nogen diamanter eller noget? Ja, jeg har 12 diamanter. Okay, jeg er syg. Fuld liv. Ej, jeg mangler blok, så jeg kan ikke komme tilbage. Jeg er der, hvor det er, du plejer at hoppe ind. For. Der er grøn. Jeg kom lige. Jeg mangler blok, så med. Er det dig? Når du bliver penge. Det er mig med økse. Skulle du have mad? Mad? Jeg vil gerne have noget mad, så kan der jeg kommer nogen nu. Det er ham der hackeren. Jeg skal bare skynde dig at tage tingene og så hoppe hjem. Og så kunne du lige købe mad og sådan noget herhenne. Ja. Jeg er 12 diamanter, så det er sådan rimelig vigtigt, at jeg kommer du hjem. Du bare købe blokke, så kan du komme hjem herfra. Sådan. Rigtig hjem. Det er det ikke rigtig hjem. Ja. Okay, meget godt sådan. Så er den guld, okay. Han kommer. Ja, jeg køber lige noget bedre armor. Så hvis han kommer, så er han rimelig død, tror jeg. Se, lidt bedre armor. Kan man ikke lige starte den armor, kan det? Ej, man skal 5, okay. Jeg har ikke lige starte den her. Okay, lad os bare bruge den her som main base, fordi så tror det er... Hvorfor købte du hjelm? Du skal købe bukser, det giver meget mere i armor. Jamen ja, sorry. Jeg tænkte bare sådan lidt, hvis han kommer, så skal jeg bare lige hurtigt krig, og tænkte jeg mig ikke lige så meget om. Jeg regner med...
Fuck! Åh, du ser på det der. Han er meget vores vej ud. Jeg glemte mad igen. Åh, jeg har 5 dias. Ja, jeg har lige brug for noget mere mad. Har du det? Jeg har 2. Skal jeg blokke mig over til gul? Ja, vi blokker også over til gul, så var det godt, at jeg sådan... Kan du købe nogle blokke eller sådan? Væk, de er væk. Nemlig. Ej, har du virkelig brug for nogle blokke? Bare blok op nu. Jeg vil gerne med... Men jeg har kun 14. Så jeg henter lige nogle blokke. Det er bare sådan lidt svært at attack, hvis du ved nok. Er det nok til, at du lige præcis også kan lave en trappe til mig? Nej. Du skal regne med, jeg har ikke flere blokke. Og vi kan bare komme tilbage igen, så henter vi lige nogle blokke. Du har set mig. Hvad ved du mig? Jeg vil gerne dræbe dig. Det er shit, mand. De er fuld af iron. Oh, fuck. Okay, det var sådan måske ikke lige så klogt. Jeg har tændt vores diamond generator herovre. Ja, jeg kommer lige derover på den ø. Har du noget guld? Noget guld? Ja. Ja, jeg har meget guld. Jeg kan købe en bue. Jeg er sindssygt bue, om at sige. Nej. Du skal købe obsidian for guld. Okay, obsidian. Så hvis du lige kommer her, så kan du lige lægge ind. Der var en grå over på vores ø, ikke også? Han kom til at droppe sit svær i pp, ikke også? Lige han skulle til at pp mig. Han kom til at droppe sit svær. Og prøvede han at stikke af, så røg ned mellem sin fod. Så røg han ned, seriøst ned til telefonen. Jeg så godt, han fandt i void. Jeg startede vores damage generator. Kommer du lige over på vores ø, sådan, så vi lige kan få dækket æg til med obsidian? Ja, det er kun ham. Det har været Reds. Hvor meget guld har du? Jeg har 25. Det er nok. Jeg kommer lige over og henter det. Jeg køber lige nogle blocks. Jeg kan lige bare købe nogle blocks. Jeg køber lige 2 stacks. Og jeg skal også lige huske at købe mad. Vigtigt. Jeg har forresten startet ikke vores diamond generator, men de andre. De skal jo tro, altså de tror, at det er vores base. Så det er pludselig meget nemmere at komme over til den her base, så det er fint. Hvor går I lige? Hvor er kun én og en? Vi skal helst ikke rigtig have nogen vej herover. Okay. Altså sådan rigtig jeg prøver at se, om jeg kan tage grå. Så vi bruger normalt den anden til vores hovedbase. Ja, men du skal bare lige sørge for... nu bruger vi vores egen, fordi at nu har vi obsidian på ægget, så det er vigtigt, at vi bliver... Der er i hvert fald en, der holder øje. Det ved jeg, der er bare ikke rigtig nogen vej ind til midt og sådan noget. Det er også lige meget, fordi så går vi over på den anden. Jeg går over på grå. Jeg vil lige være ryge ned mellem telefonen. Køb så meget du kan. Det er faktisk ikke nok. Køb 5. Ja, jeg vil ikke købe 5. Hvor meget har du? Jeg har 2. Jeg har nok 2. Ha! Han droppede sit glas. Sit glas? Jamen han blokkede op i glas. Han kastede det i void. Stupid. De skal jo tro, det... Så nu går sådan her. Nej, du skal bare give det fuld obsidian. Jamen det kan jeg ikke. Jeg havde kun 2 stykker. Jamen så bare skynd dig. Så tænd vores egen guldgenerator, og så få noget guld af den. Der har jeg faktisk nok guld til, tror jeg. Nok også det. Nope, der har jeg ikke. Jeg løber lige over og henter diamonds fra den anden ø. Altså indtil videre ser det ud til, at vi godt kan vente nu. Det bliver lækkert nok. Har du husket overhovedet at record? Det har du også. Ja. Nice. Jeg er næsten fuld iron nu. Det er grå, der spammer, ikke? Jo, han spammer. Men jeg dræbte ham næsten. Ja, præcis. Det er det, jeg mener. Han kan ligesom nakke ind, og så man spammer. Jamen, han har ikke... skadet mig med. Fuck, han er klam. Så jeg går lige over og nakker ham, fordi nu bliver vi rimelig low loot. Jamen, han er spammer nu. Skal jeg komme og hjælpe?
Okay, han løber tilbage til sin ø, når jeg kommer. Han venter på mig. Han prøver at spise mig. Jamen det er lige meget, han har ikke en god nok pickaxe til at spise. Han vil skubbe mig ned. Jeg er full iron næsten, så det er nok ikke den bedste idé. Jeg kommer fra den anden side. Bare hold ud, så tager vi hver vores side, fordi at jeg har for en anden, for en anden ø. Er du klar? Jeg holder med selskab. Han hopper ned, og så skubber han mig ud. Jamen, det er lige meget. Eller, det er ikke lige meget. Du skal bare lade være med at dø. Iron. Du skal bare lade være med at dø. Du skal bare lade være med at dø. Det er det eneste rigtige. Oh shit, man. Block lag. Jeg holder ham bare lige med selskab. Jeg skal nok fyre. Jeg holder ham bare lige sådan, så han slet ikke kan mærke til dig. Okay, skynd dig. Skynd dig med... Kan du se, hvor jeg er? Ja, du kan bare lige skynde dig lidt op. Ja, fik. Ej, vi er sgu da pink. Det gule kommer derovre. Bag dig. Jeg er bag dig. Jeg kan sgu da ikke engang se dig. Og der. Jeg plukker mig lige op. Han lader som om han er AFK. Hjælp mig! Sygt. Jeg vil lige være fald i void. Sygt det der. Han har ikke obsidian på sig. Han lager ham lige fordi jeg... Okay, så vi kun mod så det bare lige... gul, de er herovre. Jeg prøver at se, de er over for vores ø. Skynd dig hjem, fordi at jeg regner med, at de prøver at tage os ud nu. Mens det, fordi at vi lige har været væk fra vores ø, ved de. Prøv at vi lige har taget dag ud. Så vi skal bare skynde dig hjem. Godt, vi er obsidian. Jeg tager lige nogle diamanter, men nu er lige alligevel. Jeg håber ikke sammen guld og sådan der, det lægger bare lidt. Ja, det kan jeg godt høre. Jeg tager bare lige alle diamanterne, bare lige hurtigt. Alle de diamanter og sådan noget. Jeppe, ja, du har kun to streger ud af fem. Det ved jeg. Det er nogle gange, der får sådan nogle kæmpe dækspaks. Gul er over på den ø, hvor jeg er. Så kommer den op igen. Nej, nu er den to. Men det har den altså hele tiden været. Okay, that's not so good. Gul er ikke over på deres ø. Det er gul, så er gul. Jamen, ja, gul er ikke over på deres ø. Du er i gang med at plukke over til. Jeg var på vej. Jeg løber lige over og tager deres æg. Jeg gør dog det. Jeg tager lige deres diamanter på vej. Nu er den ene gule kommet over på deres ø igen. Jeg har ikke en... Fuck, du har dårlig internet. Jeg kan ikke høre. Jeg synes, det er vildt gerne, at mit internet nu. Ja, jeg kan ikke engang høre dig nærmest. Du bliver nakket. Øj! Du bliver nakket på grund af mit internet. Fuck, det er tænd! Det kan tænde, tror jeg. Jeg blokker så langt ud. Jeg har én streg. Synes du, hvad er det, der trækker så meget ud? Det er dit de upload til YouTube, tror jeg. Åh, det er fordi, jeg uploader jo. Sorry. Ja, der er en halv time, den er 32%. Fuck. Sådan der. Okay, det går lige mit tid at skåne ned. Nej, ikke mit internet. Det skal igen. Twitch. Det må jeg bare lige lukke. Det lyder mig så ikke. Sådan der. Det var det. Det var pinligt, hun bedre om det. Okay, jeg er på vej over til mig. Så langt væk okay. Fra øen. Jeg kunne få deres æg. Har du obsidian på? Så nemt. Ja, men... Så
stadig, hvis de ikke har set. De havde ikke set mig ellers. Jeg kommer bagfra, Jeg kommer bagfra dig, søg. Prøv at kigge, hvor jeg er. Jeg kan ikke se det, fordi jeg nækker. Lidt lige nu. Jeg kommer lige med. Jeg køber lige noget armor. Altså, ej. Armor hjælper ikke. Det er det store. Jeg er lige ulti, så. Men jeg kan lige så godt bare gøre det. Jeg ved du, jeg løber lige ind og så farmer lige de diamanter, vi har derovre. Ja, så køber vi lige noget svært sådan. Ej, jeg kan jo slet ikke pvp i den her. Ej, det der. Jeg kan ikke hoppe op en blok. Det der bloklæg, som der bliver tp tilbage hele tiden. Det er fordi, du lægger. Ja, jeg ved det. Se, lige om det bliver tp tilbage. Det er 100p, det du uploader på YouTube. Normalt plejer jeg godt at kunne lag spikes, men ikke så slemt. Ej, jeg tror altså, jeg gider ikke rigtig stor med. Jeg kommer ikke til at kunne hjælpe noget, jeg dør alligevel om og om. Er det okay, at bare gå ud? Nej. Du skal bare tage dig så maksimum, fordi jeg bag dig sig ikke. Jamen, jeg kan ikke tage dig så maksimum, jeg glemmer. Jeg bliver bare nakket præcis med det samme. Det er fucking lige meget. Nej, men jeg kan jo ikke komme derover. Altså, hvad er pointen i det, når jeg ikke kan komme over? Jeg bloklægger, det er altså ikke særlig sjovt. Det er pisse irriterende for mig. Jeg er slet ikke klar til det der med, at jeg hele tiden sendte mig selv tilbage. Det var virkelig fucking irriterende. Fuck sake. Jeg skal nok også tage deres smidt ud, men jeg må bare ikke tage det, fordi jeg er det store. Hold da, jeg kan slippe mig klart igen. Sådan. Okay, jeg er i gang med at prøve at se, om jeg kan tage deres æg ud. Deres æg, det ryger lige om lidt. Jeg tager lige ham der jern. En af dem der med jern. Så maksimum. Jamen, jeg er ved at have deres æg. Kom nu, pickaxe. Kom nu! Jeg mangler fucking lidt. Jeg fik deres æg. Fik du pink i yellow æg? Kan se, du også snakker om. Ja, han har diaøkse. Jeg regner med, at han prøver at løbe over til os nu. Og vi havde fuld obsidian, ikke? Ja. Godt. Men jeg fik deres obsidian, æg. Jeg har bare lidt obsidian. Vi har lidt obsidian på. Skal bare sørge for at få dem ned, Inger? Du skal bare sørge for at få noget guld. Du skal bare have noget guld. Jeg er død. Jeg tror, han prøver... Nu kan jeg ikke bevæge mig overhovedet, fordi jeg spawner. Det er jo totalt sjovt. Okay, jeg tror, han er på vej over til os. Det er han. Du ser hans name tag. Nej, han er... Hvorfor? Ja, han kom. Kan man ikke få sådan noget knockback med? Nej, jo, du kan få en boom knockback. Hvor koster den? Den koster sikkert 7 mange kilometer, ikke også? Koster 15. Tror jeg. Nej, det er power. Det koster den 12. 25. Koster punch. Jamen, det koster den. Punch? Ja. Så de ændrede prisen. Koster. En gang koster den kun 12. Hvor? En gang koster den punch kun 12. Ja, det var heller ikke. Den burde heller ikke koste så meget. Det er fint.
Men vi skal bare have noget guld, så vi får fuld obsidian. Er det der, han har set mig, han har set mig, han har set mig. Nej, han ramte. Fuck. Okay, vi skal bare lige holde øje. Fordi at jeg regner med, at de kom blokker så over til os. Ja. Han kommer, han kommer, han kommer. Det var lige over. Rund. Røg ned. Der røg lige, der var lige en, der røg ned. Yes! Det var han. Det var ham. Det er kun det player, var det. Ja. Nu har vi i hvert fald en chance. Jeg løber lige ind og får også noget fra den der diamond generator. Han røg ned der. Så det var fedt nok, at lige der ikke nogen der. Det er fordi, vi har brugt den anden som base, så de ikke vidste, hvad den der, så de slet ikke kunne komme derud. Så det er jo lækkert nok. Mm. Jeg går lige ind og henter noget guld, så vi får jeg har 5 diamanter. Vi har brug for nogle diamanter. Ja. Lad mig sige det den. Han prøver at komme ind, ikke også? Var det ikke ham, der lå og campede før, der døde? Jo, det var ham, der skød dig. Tror jeg. Han, der skubbede mig ned. Jo. Nej, det var det. Hey, det kommer ham den anden. Kom den anden. Kommer. Jeg skyder ham. Jeg kan se ham. Jeg kan se ham. Han kan slet ikke ramme mig. Fuck det bedt. Synes, han kan slet ikke ramme mig. Fucking er dårlig, mand. Men alligevel, han døde. Jeg er død. Sorry. Nej, han dræbte mig. Han spammede sin bue. Men alligevel, han er... Okay, jeg køber et svær. Han kan slet ikke ramme ellers. Okay, du rusher ham bare. Jeg står og venter på, at han kommer. Jeg ved, vi skal også lige holde øje med, hvad det er, han vil. Ho. Tryk på B og F3 på samme tid. Ændre på. Han er inde på vores ø. Han ændrer på ølet. Jeg tror, at vi har fuld obsidian, seriøst. Ja, det ved jeg, det mener. Det var derfor, jeg... Du skal trykke på B og F3 på samme tid. Tryk på B og F3 på samme tid. Så kommer der hitboxes. Jeg tror, skal vi ikke stoppe videoen her? Jo. Ved du hvad? Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du har set med på den her video. Jeg skal nok smide et link til Jeppes kanal. Til sidst. Som der kommer også til min og nogle af mine andre videoer. Så ved du hvad? Hej hej! Jeg ser dig.